Pernille lægger sig klar på briksen. I dag skal hun for første gang prøve at få sat eyelash extensions på sine øjenvipper. Jamen, jeg kunne godt tænke mig at prøve at få et mere naturligt look, i stedet for at så have en masse mascara på hver dag. Det er ikke så godt for øjenvipperne. Har du tænkt på nogen speciel længde, eller skal jeg bare vælge? Lange øjenvipper opfattes feminint, og kvinder har siden de første kunstige øjenvipper dukket op i 50'erne og 60'erne gjort brug af kunstige vipper. De seneste år er teknikken blevet forfinet, og fra at sætte hele øjenvipperækker på, limer man nu små øjenvippehår enkeltvis på de eksisterende øjenvipper, hvilket giver et mere naturligt look. Og det har givet et boom i branchen. Det har simpelthen blevet så populært, fordi jamen, du trænger ikke til at rense af nogle øjenmakeup om aftenen, eller du skal ikke have nogle mascara på. Altså, du sparer en masse tid. Der skal i alt sættes ca. 50 vipper på hvert øje, og det er et frygteligt pillearbejde, som kræver stor tålmodighed. Jeg lægger dem på den eksisterende. Så limas den på, ända in til kanten. De fleste tror jeg bare vil egentlig bare slippe for at bruge mascara. For at få, ja, og selvfølgelig få længere vipper end hvad de har. Jamen, det er jo bare et mode som alle andre ting. Kvinder skal gerne have lange øjenvipper, og ja, det er nu bare en trend, som folk sætter. Jeg ved egentlig ikke hvorfor det skal være lange, men det har jo altid været sådan. Så det er bare en trend, som har vokset. Josefine har, ligesom i de fleste andre klinikker, som udfører proceduren, travlt for tiden. Når bølgerne går højst, forlænger hun øjenvipper på 5 kvinder om dagen. Det er for alle. Det er for unge som gamle. Jeg har damer over 60 år, som kommer og får det lavet. Og så ungdommer. Så det er for alle. Nu er Pernilles øjenvipper færdige, og tapen, som har dækket de underste vipper, kan fjernes igen. Pernille er klar til i hvert fald 3 uger uden mascara. Herefter begynder de kunstige vipper at falde af, og så må Pernille tilbage på briksen, hvis hun vil holde sine nye dådyrøjne ved lige. Jeg synes, det ser rigtig godt ud. Det ligner, at jeg har mascara på, som bare sidder perfekt.